Hallo alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi på stranden, og vi har Pingu med, som også har en YouTube-kanal, som vil være nede i beskrivelsen i hvert fald. Ja, yeah, jeg har lige ramt 1000 subs. Ja, så det er mega fedt, nu kan ja, få super chat til på sin stream, hvis det han har lyst til i hvert fald. Men vi har jo dagens kommentar herinde på min kanal i hvert fald, jeg ved ikke om du har det. Men dagens kommentar i dag, det er en, der hedder Snowy, som skriver first hand, hvor jeg synes din video er, og synes det er den bedste YouTube, og jeg har subscribet og slået klokken til. Så jeg ikke misser en video. Fortsæt det gode arbejde. Jeg synes, du har et mega fedt kommentar. At, ja. Det får jo... Altså, vi er bare glade for at se sådan en kommentar i hvert fald. Det gør jeg i hvert fald. Jeg ved ikke med dig. Gør du det så? Jo, jeg synes også, det er ret hyggeligt. Altså, okay. Så sidder man og læser kommentarer, og så kommer der sådan... Så i stedet for alt det der... Så der er mange, der sådan... For eksempel sådan... Så kommer de med et eller andet, så finder de det mindste kritik, ikke også? Ja. Men så er der dem der, som bare er virkelig flinke og faktisk sætter pris på det, man laver. Ja, det er så også fedt. Og I ser Pingu, jeg ved ikke om jeg... Din film var i hvert fald der sidste video, ikke? Yes, og så havde jeg jo ad til Solo Boys. Ja, der... Solo Boys, som ligger her, den har jeg fået onat til. Og det er der faktisk også en grund til. Ja. Skal vi fortælle det, eller vil du fortælle det, eller? Skal vi lige der er den... Så... Oh. Vi der Pingu så i hvert fald. Det er min, ja, det er bare rent kaos for. Kvinde og sådan, de rynkede, og så valgte de så at give, så set, jeg ved, der var rigtig mange ting til Superboy. Ja, og rigtig meget IV, som også er andens og sådan noget. Ja, så der lå næsten ikke noget tilbage, og så ser jeg til Pink, for han har et sådan, og så tænker jeg, Pink har et, så tænker jeg tingene. Yeah. Så tænkte jeg, altså, når anden har mistet så meget, og det er alligevel sådan, og så tænker jeg sikkert, jamen, altså, hvis de de-ranked, så havde de vel også nogle ting, de har lov at give væk. Så, ja, det kan man godt sige, men når anden, du delte jo chestroom med dem, ikke også? Jo, og jeg og alt også under den nede i bjerget. Ja, og alt lå også inde i din hytte, gjorde det ikke? Jo, det gjorde det. Ja, så, ja. Og så vælger de så bare at give det ud i stedet for, så ja, det jeg synes, det er dårligt stil. Så jeg valgte at... Nå, tænker jeg i hvert fald, ikke? Vi har tænkt igen, og jeg har min palette her, jeg faktisk lige skal spille. Jeg kan faktisk også lige tage mit kit, det kan gøre jeg lige om lidt. Men skal vi ikke lige vise frem, hvad vi har i sætten nu? Det kan vi da godt. Okay, skal vi starte med fanden? Ja. Okay, her har vi nogle P4 sko. P4 sko, og så er der... P4 sko i hvert fald. Ja, øverst er nogle dips. Og P4 bukser. P4 chestplate. Og det her noget, det er noget, der kan laves til i hvert fald. Og så hjelme. Og ellers så også nogle IV-hjelme. Ja, no enchanted og no enchanted. Det kan være to gange gode bøger, kan jeg sådan noget. No kubesvær. Og så herinde har vi ringer, og så har vi mad. Og så heroppe har vi... mad, noget brød, seeds, ja, og så har vi kaktus, karmo. Mine. Alle mulige miner. Det var sådan, jeg havde en stack diamond blocks, lidt over en stack diamond blocks, og anden han havde sådan en og en halv stack, var det ikke altså, det? Og vi har masser af gaps i hvert fald, og masser af puts. Ja, masser af puts. Og masser af pil. Masser af pil. Det lever i hvert fald. Og samme så, P3 sko, der har vi masser, P3 bucks, så ligger vi med pil der. Der ligger et par enchanter. Ja, og dem kan vi lige smide der. Og nogle hjelme. Yes, og... Okay, nu skal vi bare en DCXP, næsten to DCXP. Og så nogle Infinity og nogle Punchbuer her. Ja, jeg kan se, kan jeg tage en Kenchamber? Nå ja, altså nu kan jeg ikke rigtig vise det, fordi jeg var så dum, at jeg lige har taget mit kit. Men alle kitsen er blevet lavet om herinde, så... Alle er blevet lavet. Jeg vil også tage dem, jeg bliver alt for... I Kid Pirat, der får man sådan halv diagear, diasvær og diapickaxe og alt muligt, så... Skal vi ikke bare lige smule hen til casino, og så lige få fem poletter egentlig? Jo, det tænker jeg, og jeg har jo været så heldig nu, at jeg lavede chest room med anden. Jeg tænker også, at mig og anden, vi skal også rank op sammen. Hvor mange penge har du? Jeg har 17 mil. And? Jeg har 17 mil. Ja, jeg har 9,5, men jeg har ikke spillet så meget Minecraft. Det er også derfor, jeg ikke har uploadet. Jeg har ikke spillet så meget computer de sidste 2 uger. Hvor meget har jeg været på TS på den tid? Ikke så meget. Vi har ikke haft mulighed for at optage i hvert fald. Jeg kunne tage mit kit. Jeg kunne også tage mit kit. Der var rigtig meget, der spurgte, hvornår der kommer en Rager ud, men altså det er ikke bare sådan lige nemt at optage, kan man sige. Ja, for det så første, så skal jeg jo være i halvdårlig humør, og der skal være noget, der irriterer mig. Ja, og så skal jeg jo så snakke med anden. Man skal lidt tige ham sådan på en eller anden måde. Ja, og jeg skal jo også sidde og snakke med anden, og jeg har ikke snakket med anden i sådan... Altså, vi har snakket sammen i sådan måske en time om dagen, men der har jeg ikke været sur, så... Nej, det har været sådan om aftenen, altså, hvor jeg bare lige ikke havde snakket over, altså... Når vi ligger i sengen, altså nu skal jeg ikke lyse forkert, men altså vi har bare ligget og sådan snakket sammen. Det gør vi tit i hvert fald. Det er meget hyggeligt, ikke? Nej, der var lige diamond på hver sin side. Åh, kære det.
Jeg skal ikke dig, men der. Oh, ja. Yeah. Men hvis I har nogle ting, vi måske kunne opnå på stranden, så kunne det være fedt, fordi, altså, når vi er det højeste rank, der er ikke så meget at lave, kan man sige, ved. Vi har ikke tænkt os D-rank. Det har jeg i hvert fald ikke. Jeg ved ikke. Nej, med dig. Det har jeg ikke, for jeg har Smurf i de andre ranks. Ja, jeg spiller ikke på Smurfs. Jeg har ikke tænkt mig jeg har ikke tænkt mig D-rank. Jeg vil gerne være nogle af de første på Stiers. Ja, samme her. Og jeg har jo en god slag penge. Og så jeg går lige op og tager weed farmen, imens du ruller de sidste. Ja, og så det gør jeg, det gør jeg bare. Men vi altså vi vil godt prøve sådan at være det første, men det tror jeg ikke, at vi bliver efter, at der er nogen, der har købt 50 mil. Ja, det er også en ting, der er ret klamt. Ja, det er, at man kan sådan, hvad er det, det hedder, man kan sige, købe. Ja, lad os sige sådan, at vi går for at være de første, der kommer lidt til dig. Kan I sige på den måde? Ja, for der er nogen, der allerede har købt sådan 50 mil af math. Så er de mobile-pæder med sådan nogle penge, og så får de så rank up. Ja. Eller ikke rank up, så får de så 50 mil, som ja, det koster at rank up. Det står over i spawn. Hvis I kigger på min level, så kan I se, at der står 100. Og dem skal bruges i den her video, kan jeg i hvert fald sige. Så ja, vi får nok en del EV eller noget godt tools. Åh, der er simpelthen jackpotten lige forbi. Trist. Så fik jeg fyre alle på Jeg tager PP mine så. Ja, jeg tænker bare, jeg cutter til, at vi lige kommer ind i senden, hvor vi får tager noget kraft, og så går ned og sælger det. Ja, yeah, me too. Så er vi tilbage, og ja, så er vi i hvert fald ind i senden, og vi fik også lidt taget PP-min, og vi fik omkring de lidt over en halv stack damage i hvert fald. Som vi så der, og jeg tænker bare, skal vi ikke tage tre rækker hver af det der i kaktus? Pink. Tre rækker hver, tænker jeg. Så hvis jeg tager de andre tre rækker. Jeg glemte lige, jeg havde pustet talk. Ja. Jeg tænkte, at jeg ville lige lave... Tag lige de der seeds. Jeg har taget 3 rækker, jeg har ikke taget 3 rækker. Jeg har ikke plads, Pink. Nå, men tag det. Jeg har ikke plads. Nå, ja. Vi tager kaktus, så starter den. Jeg tænker bare, at jeg tager de her 3 rækker, så kan du bare dele det op. Det tager vi. Det vil tage bagefter, så. Yes, jeg tager kaktus, så jeg starter med. Og det giver cirka en mil sådan her inventory. Og hvis I er oppe i det her ring, må I meget gerne donere noget kul i hvert fald. Ja, vi er sådan lidt low for kul i hvert fald, og kaktus, det skal man bruge kul til, kan man sige, ikke? Ja. Så, ja. Jeg ved ikke med dig, men jeg har i hvert fald sådan, at hvis man er i det her ring, og man gerne, altså hvis man mangler nogle OP teams, så f.eks. mig og anden, så jeg ved ikke lige med anden, men i hvert fald ja, mig, der kan man, eller man kan i hvert fald købe team med mig for... Kul. Altså, ja. Kul. Fordi at, altså vi har automatisk kaktus farm, så vi skal egentlig, hvad er det, det hedder, vi skal bare bruge kul til, at det kan lade sig køre. Så med mig kan man køre kul, for, altså team med kul, men det er så også ret meget kul. Ja, det er, altså kul, det er, det. Altså så fortune, så er det jo også nemt at få, kan man sige, ikke? Ja, ja, altså jeg tror, jeg tager sådan cirka 2 rækker kul for team. Men det er jo altså også fint, når vi er nogle af de mest OP heroppe. Åh, oh, jeg tænkte ikke så lidt. I så selv, hvor meget vi havde. Og Anne har 100 levels, som han lige kan enchante, og vi har masser af XP bottles. Ja. Jeg har jo kendt enchante og kendt skildpadde, kan man tænke på. Ja, jeg har også kendt skildpadde, ja. Så... Jeg kan se, at kan jeg tage mig shit? Jo, jeg kan tage mig sin enchante. Jeg skal se i morgen. Så kan jeg måske lige Pings kanal også lige, hvis jeg lægger det ind i den her kiste. Så kan de kanal... Ligger hvad ind i hvert fald en kiste? Den er bare et lille bagved. Kig den, og så kan se, hvad der er kendt enchante. Ja, det kendt enchante. Yes. Og det kan tages, er det ikke som hver anden time eller sådan noget? Hver 100 minut. Okay, Pink, jeg tænker bare, at vi tager de her stacks, der ligger her. I venstre side. Okay, det der prøver, hvor... Er alle de her stacks, der ligger her? Jeg tager dem. Og så tager det prøver, der ligger der nu. Og jeg tager 3 stacks i, så tager du 4. Okay. Og så smører du ned til BM igen, og så bagefter så... Enchanter er noget gear. Jeg snubber, der lå lige en stack. Du har flere penge end mig. En stack hvad? Seed? Der var en stack seed, eller hvad? Nej, en stack kaktus. Nå, ja ja. Det giver ikke så meget alligevel. Men kaktus, der er det meget godt, fordi at, altså, hvor meget er det vi egentlig får spil? Altså, hvor meget er det vi får sådan høstet, hvis det var weed? Altså, det er ikke så meget. Så vil vi ikke rigtig få høstet noget. Så det er kun Rufy, der vi tager kaktus. Man kan se her, en stack frø giver bare 100 kul, det er jo vanvittigt, kan man sige. Ja.
Men jeg tænker bare, at jeg er kortet til, at jeg lige får fyret en time til mig, der sidder og enchanter en masse kilder. Yes, så vi ses der. Vi ses. Ja, så er det nok lige, jeg fik en charlotte, og ja, yeah, jeg vil ikke sige, at jeg var så heldig i hvert fald, men ja, vi må lige prøve at se, hvad vi kan få lavet af det her i hvert fald. Der var nogle gode ting, og der var nogle dårlige ting, kan man sige, men der var ret nok his, jeg tænker lige, vi lige kan gå hen og sælge, så det lader jeg gøre i hvert fald lige, og nu kan jeg sige, at nu kan jeg ikke være bange, hvis jeg lige hurtigt af. Oj. Jo, tak. Nu skal man ikke være bange for at gå ud af døren, fordi hvis man har 100 levels, altså det tager jo ikke bare lige 2 sekunder at skaffe, så ja. Der var for lidt flere penge i de emeralder, næsten op på 19 mil. Og jeg tænker bare, skal vi ikke bare lige cut til, så du vil ikke, tænker jeg i hvert fald lige. Så ja, vi ses der med. Vi vil sige mange gange tak for at I satte med i den her video, husk at smide like. Så skal jeg gerne til den anden, og så går lige ind og skrive til Pingu, da han har en YouTube. Og gå også ind på anden ja, video. Og I må også meget gerne slå klokken til på min kanal i hvert fald, jeg ved ikke med din. Så I får en video hver gang, jeg uploader en video i hvert fald. Så vi ses i min næste video. Ah, hej.